Velkommen til den her tredje video i serien om kemiske undervisningsforsøg. I den her video der skal vi se på elevøvelser og deres didaktik. Og vi starter med at lige stille det her spørgsmål, som man nogle gange godt kan få fra folk, der ikke er kemikere. Hvorfor skal der overhovedet undervises i laboratorier? Og det er der mange folk, der har mange rigtig gode grunde til det her. Det er nogle af Ringnes og Hannisdal, som vi havde i en tidligere video også. Men stort set alle kemididaktikere kan stille sådan nogle lister op, og man kan nok også finde på en masse idéer selv. Så det er nogle grunde, man i hvert fald giver sig selv, og hvis man er i tvivl selv derefter, så kan man bare sige, det er fordi, det står i læreplanen. Så i den her video, der prøver vi at gå igennem nogle af de ting, jeg tænker er vigtige at forholde sig til, når man skal designe elevøvelser. Vi starter med at kigge på, hvorfor nogle forskellige typer af øvelser, man kan lave med sine elever. Daniel Domin han lavede i 1999 et slags review over elevøvelser og fandt, at der var sådan 4 grundtyper af øvelser, man kunne lave, og dem kigger vi så på nu. Den første type, det er kogebogsøvelsestypen, eller den traditionelle øvelse. Og det er sådan en, hvor man får en øvelse, så står der, man skal, så gør man det, så kommer man hjem, så er man færdig. Og de er inden for didaktisk forskning meget tungt kritiseret. Ikke for overhovedet ikke at lære eleverne noget, når de gør det, men fordi den situation i laboratoriet bare er en, der indeholder så meget mere potentiale, end det som kogebogsøvelsen ligesom benytter sig af. Så der bliver ikke lagt særlig meget vægt på, at man skal tænke selv, at man skal lære konceptuelt, for det bliver man ikke udfordret til. Naturvidenskab bliver også fremstillet sådan urealistisk, proceduelt forudbestemt. Resultatet er jo i naturvidenskab typisk sådan rimelig forudbestemt, men sådan processen og tanken om at opstille forsøg er jo sjældent sådan i realiteten. Og så opererer man også på nogle meget lave taksonomiske niveauer, som vi så lidt på et eksempel i den sidste video. Så derfor er det ikke så nice. Men der er selvfølgelig grund til, at vi gør det, og det er jo nok især fordi, vi er familiære med de her øvelsesformer. De tager også kortere tid, og de er mindre kaotiske, og i en hektisk hverdag, der kan det være 2 parametre, der vejer rigtig tungt. Så det her med, at der er meget lille didaktisk pointe med at lave øvelserne, vil jeg gerne sige, nu er det en bevidsthed, som vi ligesom kaster ud i æderen og introducerer nogle andre alternativer lige om lidt. Men man skal også være bevidst om, at man kan ikke ændre alting på en dag. Så kasser ikke hele dit øvelseskartotek, men måske operere på at tænke over, at man kunne ændre nogle ting i de her øvelser. Så er man rigtig godt på vej. Og lad os straks kigge på nogle eksempler. Så en traditionel øvelse sat op, det kunne være udgangspunktet i sådan en saltes- og bløslighedsøvelse. Den vil nok se cirka sådan her ud. Nogle salte er tungopløste, der er bundfald, det kan sige til tabellen, den ser sådan der ud. Brug de her opløsninger, og så står der opløsningerne af saltene, de skal blandes som det vist i skemaet, så får man det, sådan der ser det ud, og jagt ham der dannes bundfald, opskriv fældingsreaktioner, hvor der dannes bundfald, færdig, slut, gå hjem. Så den kender alle nok i en eller anden form eller variant, og det her det er nok sådan den mest typiske måde at opstille den på, som er traditionel. Selvfølgelig lidt mere udskrevet. Hvad så, hvis vi gerne vil gøre det anderledes? Jamen, så er der en type øvelser, som hedder de undersøgelsesbaserede øvelser. Her er pointen, at eleverne de skal arbejde induktivt af problemet, så det vil sige, at de skal ikke have for meget teori sådan puttet på sig til at starte med. Det er meningen, at de ligesom undersøger det, og så får teorien bagefter. Og det er også mindre sikkert, hvad resultatet derfor bliver. Så eleverne skal selv rette mange ting. De skal formulere problemhypotese, de skal designe fremgangsmåde, finde ud af, hvordan man skal databehandle, og finde ud af, hvad man kan konkludere i det forsøg, de lige præcis laver. Så i sådan et forsøg vil eleverne jo inde i klassen nok sjældent også lave præcis det samme. Det kan jo også være spændende. Så en øvelsesvejledning, som stadigvæk er salts og bløslød, kunne lyde nogenlunde sådan her. Nogle salte er der nødvendigt bundfald, design forsøg med hypotese, hvor I ved at blande forskellige opløsninger kan bestemme om nogle udvalgte salte, mindst 2 har jeg så sagt, for at der ligesom er en eller anden barriere på, hvor lidt man kan lave. Nemt danner et bundfald. I kan vælge blandt følgende opløsninger, og så kan man jo hive hele kartoteket af sådan simple jonforbindelser ud. Gendesign om nødvendigt forsøg, hvis der er noget, der ikke virker, så operere med en sådan kreativ, refleksiv praksis, og vise databehandling nogle relevante reaktionsskemaer. Givetvis nok fældningsreaktioner, men who knows? Så sådan kunne man gøre det, og de vil nok lære nogle af de samme ting, og måske nogle flere ting. Øvelsen vil nok tage længere tid at lave, og eleverne skulle bruge mere tid på at planlægge, men sådan kunne man godt lave øvelsen. Type nummer 3 er den opdagelsesbaserede øvelse. Her er det også meningen, at eleverne arbejder sådan induktivt med deres problem, men at der ligesom er en guide af procedurer, som læreren har lavet, sådan så at man ligesom opdager noget bestemt. Og så man kan sige, at læreren designer ligesom fremgangsmåden, men tilbageholder noget teori for eleverne for ligesom at give dem sådan meget åbenlyse aha-oplevelser, som de så kan bruge til at tænke over nogle ting. Så ideen er, at de opdager nogle nye koncepter, og så måske ud fra forsøget og den naturvidenskabelige metode kan udlede måske nogle modeller eller generalisere noget ud fra deres observationer. Så det kunne se cirka sådan her ud. I får udleveret nogle salg, som I skal lave forsøg med. Beskriv jeres observationer i hver trin af øvelsen. Det skulle måske understreges med fed. Så trin 1. Put et gram af følgende salte i 50 ml vand. Så står der saltene. Så kan man se, at de kan opløses. De er altså let opløselige. Det ved eleverne jo ikke. Opløsningen skal nu blandes parvis. Overvej, om man behøver at teste alle mulige kombinationer og teste dem så. Og så kan de jo overveje, om sådan det er meningsfuldt, at alle sådan kloriderne skal blandes med hinanden. Nummer 3. I hvilke blandinger sker der en kemisk reaktion? Hvordan kan man se det? Brug alle resultater til at finde ud af, hvilke reaktioner der er sket, så hvilke ioner har ligesom byttet plads og dannet noget bundfald, så de skal nok vide noget om, at der findes ionforbindelser, og hvordan de sammensættes. Og så står der til sidst, at nogle af opløsningerne fra et, de har en farve. Hvordan kan man ud fra øvelsen regne ud, hvilke ioner skaber disse farver? Og det er jo så selvfølgelig, fordi der kan fjernes nogle ioner ved at lave bestemte typer af bundfald, og det kan de måske så regne ud. Og så kan de jo i virkeligheden sådan konstruere det her skema med tungt og let opløseligt. Den sidste type er problembaserede øvelser, og her er det meningen, at eleverne de arbejder deduktivt, så der må de gerne have noget teori i forvejen, men hvor eleverne ligesom selv skal finde på en procedure og løse et problem af en eller anden type. Så læreren designer måske sådan problemet, og hvordan det ligesom kontekstualiseres og præsenterer noget generelt teori, og så finder eleverne ligesom selv en fremgangsmåde at perspektivere på det her problem til måske at se det som et eksempel på noget mere generelt konceptuelt. Så øvelsen her, det kunne være sådan en her, hvor man får at vide, når man vil fjerne bestemte ioner fra vandopløsninger, kan man tilsætte en anden ion, der danner et tungt opløseligt salt. Dette salt vil så bundfalde, og man kan filtrere det fra. Denne metode bruges ofte i den kemiske industri, eksempelvis på spildevandsanlægger. Jeres vandprøve, som er 25 ml, indeholder bariumioner, jern-3, sølvioner og nitrat. I skal ved hjælp af skemaet, som de får, og alle de opløsninger I har til rådighed, og så kan man jo stille alle dem frem, man vil. Designe en måde at fjerne de tre metaller hver for sig. De skal filtreres fra også hver for sig. Når I er færdige, skal I opskrive de reaktioner, der sker, og forklare, hvilken ion, der gør vandprøven gul. For den bliver jo fjernet på et tidspunkt, den her jern-3-ion. Og man kan sige, det er de fire typer, som Domin kategoriserede her. Der har han også en tabel, som jeg har taget fra ham, hvor man dybest set kan se det her med forskellen på nogle parametre omkring sådan resultatet. I den undersøgelsesbaserede til et ukendt, i de andre, der ligesom bestemt af læreren, hvad man skal ende med. Tilgangen kunne både være induktiv og deduktiv, alt afhængig af, hvor meget teori man ligesom får kastet i hovedet i forvejen, og hvor meget det bliver holdt tilbage, og så ligesom er det noget, man får bagefter. Og proceduren kan være henholdsvis elevdesignet eller lærerdesignet. Og det her det er selvfølgelig bare kasser og sådan hovedkategorier. Man kan jo skrue op og ned på alle de her parametre. Man kan jo også lave undersøgelsesbaserede øvelser som dette, hvor man bare siger sådan, jern ruster, guld gør ikke, hvorfor det? Gå i gang. Det er selvfølgelig sådan hyperinduktivt, hyperukendt, hyperelevproduceret. Man kan også godt skrue ned og så ligesom give eleverne nogle ting. Men i hvert fald så giver det her en sådan ramme at tænke ud fra, og måske en ramme, hvor man nemt kan sådan kategorisere en øvelse, man har, og så omkategorisere den, hvis man gerne vil det. Så det var de her øvelsestyper, og i virkeligheden går vi nu til endnu en type øvelse, men det er ligesom en lidt anden ting. Fordi i alle øvelser er det altid væsentligt at overveje sådan, hvor store mængder skal vi arbejde i. Er 5 liter nødvendig? Er 100 ml nødvendig? Og man kan sige, at det her spørgsmål er blevet sådan meget dogmatiseret af den skole af folk, der siger, at man kan lave mikroskalaøvelser, hvor man ligesom arbejder så småt som overhovedet muligt. Og det er der en del fordele ved. Altså man kan sige, at det er for eleverne sådan mere sikkert at arbejde med meget, meget små mængder. Der er også meget mindre affald, sådan økologisk, at det er jo godt. Der er flere elever, der kan være i gang på samme tid, fordi man måske ikke behøver lige så meget kæmpestort udstyr. Man kan nærmest nogle gange give eleverne hver deres øvelse at sidde og lave. Det er også billigere, fordi man bruger mindre kemikalier og måske mindre setup. Det er også nemmere at sådan sætte op og oprydde, fordi man kan givetvis måske have sine ting i en kasse, og så ligesom sætte den ind i et skab og tage den frem, når man skal bruge den. Så det er ligesom nogle gode fordele ved mikroskalaøvelser, og det er ikke fordi den sådan kan kategoriseres på samme måde som de fire andre, så man kan jo i virkeligheden forestille sig måske sådan forskellige typer, som vi havde før, der kunne laves i mikroskala varianter. Og man kan sige, at noget af hovedkonceptet er, at man ligesom tager laboratorieudstyr og skalerer ned. Buretter kan erstattes af små kanyler, som man kan sidde og arbejde med. Reagensglas kan erstattes af brøndplader eller bare sådan dråber på plastik. Trakter og filter kan erstattes af pipetter og bomuld, og man kan virkelig bare tænke videre, men dem kan man sagtens finde nogle af. Wally der, som fordelene kommer fra, har givet også eksempler på nogle flere i artiklen. Det næste element, jeg gerne vil snakke om, det er noget omkring designet af det at gå i lab sådan lidt ud over laboratoriet. Fordi at være i laboratoriet er nok meget bredt anerkendt som et ret komplekst læringsmiljø. Der sker vildt mange ting for eleverne, og man vil som lærer også opdage, at man går rundt og kigger efter mange ting, og ens bevågenhed er også meget ønsket af de elever, der typisk laver øvelser. De har mange spørgsmål. Så det er en sådan ting, der er rimelig anerkendt. Det er også rimelig anerkendt, at så når man har været i laboratoriet, så skal man lave noget databehandling, og det skal man have hjælp til på en eller anden måde. Så man har måske nogle sessioner, hvor man gør det sammen eller i grupper, og man har måske nogle skabeloner, og man opbygger noget øvelse i, at man bliver bedre og bedre til det. Men en ting, som fylder måske lidt mindre i folks bevidsthed, det er, at sådan, inden man går ned i laboratoriet, er der egentlig også væsentlige ting, man kan forberede, og som kan forberede den læring, man laver oppe i laboratoriet. Og Godstorian og Sari, de har i 2017 skrevet en artikel, der sådan handler blandt andet meget om det, og identificerer ligesom sådan 3 forskellige kategorier af ting, som man skal overveje, inden man går i laboratoriet. Og nogle af de her ting, det vil være noget, som alle også skal genkende elementer af. Og introduktion af konceptuel viden, det kan man gøre på forskellige måder. Man kan lave forelæsninger og læsninger, man kan måske også give elever sådan quizzer, som man ligesom skal få dem til at forholde sig aktivt til sådan, hvilke kemikalier du skal bruge, hvad er sikkerhedssætningen for det her stof, eller sådan at holde diskussioner. Og det er nok noget, som de fleste gør på en eller anden måde, at det skal eleverne ligesom gøre, inden de går i laboratoriet. Så er der sådan konceptet om introduktion til laboratorieteknikker, og der vil man måske også kende til, at når man står, måske skal i laboratoriet, så viser man måske noget udstyrsdemonstration, så man viser, hvordan bruger man en burette første gang, man gør det. Måske laver eleverne nogle sådan simulationer, de øvelser, inden de skal op og lave den. Planlægger forsøget, måske sådan skriver det op og laver et flowchart eller et eller andet, og forholder sig måske også til sikkerheden, sådan så de ligesom gør det, og det ikke er noget, som kun læreren gør. Og så kan man sige, at der også er en sådan element af emotionel forberedelse. Sådan mange elever kan godt opleve det sådan, at de synes, det er farligt at være i laboratoriet, måske fordi de virkelig ikke har særlig meget selvtillid til, at de ved, hvad der foregår. Og det at opbygge det, kan godt være noget, som man som lærer skal være opmærksom på. Og det samme med motivationen, sådan hvorfor skal vi overhovedet i laboratoriet, er jo et spørgsmål, som man med rette kan få af eleverne, om man nok skal have et sådan klart svar på. Der kan man jo gå tilbage og kigge i noget af starten med, hvorfor man måske skulle det. Det væsentlige med mange af de her sådan præ-lab-ting, det er i virkeligheden også at highlighte, hvor mange af dem, der med vores nutidige teknologi vil gøre sig rigtig godt til ligesom at blive lavet online. Så for eksempel det her med at læse vejledninger eller at give quizzer, det kan man jo sagtens sætte på som sådan lektier. Man kan også optage udstyrsdemonstrationer af sig selv, så skal eleverne også stå af dem, når man ligesom står og viser, hvordan man fylder og bruger en burette. Det vil jeg alligevel nok spørge, når man ligesom går rundt i laboratoriet, de gør det første gang. Samme med simulationer og planlægning og sådan noget sikkerhed, det kan også sagtens foregå ved, at man ligesom laver nogle videoer, eller man giver dem værktøjer, sådan, så de kan arbejde sammen på en online måde, inden de går i laboratoriet. Så der er virkelig meget af det her sådan pre-lab, som ikke nødvendigvis behøver at foregå i undervisningstimerne, men selvfølgelig godt kan gøre det. En anden ting, der er værd at bemærke om det at gå i laboratoriet, det er, at laboratoriet er jo i kemi ikke bare et sådan halehæng til det teoretiske. Det er jo en sådan selvstændig kundskab og et selvstændigt håndværk i virkeligheden også, man lærer af at gå i laboratoriet. Det kan man også godt se, hvis man kigger i læreplanerne, for eksempel, så står der i de faglige mål under kemi C, at eleverne skal kunne gennemføre kvalitativt og kvantitativt eksperimentelt arbejde med simpel laboratoriestyr under hensyntagen til laboratoriesikkerhed. Så de skal kunne det. Det er ikke bare for at illustrere et eller andet kemisk koncept. Og under kernestoffet på kemi A på HTX-stof for eksempel, er det nogle sådan specifikke ting, eleverne skal lære. De skal lære separation, syntese, forskellige typer af titreringer, vejanalyse, spektrometri og forskellige former af kromatografi, så ikke bare én. Så der er også nogle sådan rimelig typiske ting, som man simpelthen forventer, at når de går ud af kemi A, B eller C, på hvilken uddannelse nu må det være, så kan de faktisk nogle ting, når de starter på laborantskolen eller universitetet, eller hvor det nu måtte være henne. Og det er der også sådan didaktiserede forskning omkring. Seery igen har været med til at udvikle sådan et koncept, og det er godt nok et, der ligesom er designet til universitetet, han ligesom selv har arbejdet på, en slags curriculummodel. Men det væsentlige er i virkeligheden bare at få den her idé om, at ligesom vi tænker, at jamen, eleverne skal jo lære mængdeberegninger, før vi regner på syre og base, og vi skal jo lære om ligevægte, inden vi lærer om avanceret syre-base-kemi med svage syre. Så kan man jo gøre præcis det samme for alt det her med at gå i laboratoriet, så at tænke i, at der ligesom er en opbyggelighed i de praksiser, man har, og dermed også nogle højere og højere forventninger til, hvad eleverne kan og skal kunne i laboratoriet. Og en sidste lille pointe, skriftlig databehandling, det er der jo til forsøg i kemi. Det er jo en del af det, at læresituationen er kompleks. Men husk, ikke al databehandling behøver at være journaler og rapporter, og ikke al databehandling behøver at blive afleveret. Bare lige for at sådan sprede idéer, så her der er nogle ting, man også kunne lave som databehandling. Selvfølgelig vil de fleste ting nok være journaler og rapporter. Det ligger jo meget i fagets identitet, at det er sådan, man gør, også videre i uddannelseslivet og på en eller anden vis også videre i arbejdslivet. Men der er ikke noget galt med, at man en gang imellem laver en poster eller en video eller tegner memes eller laver en informationsfolder eller skriver et svar til ministeriet sammen med samfundsfag eller sådan noget. Det kan man jo sagtens styrke i et vist omfang, om ikke andet bare for også at variere den her databehandling en smule. Og det var, hvad jeg havde bygget på den her video. Der er kilderne her, og de står også nede i doodle-do'en nede under videoen. I den næste, der skal vi kigge på sikkerheden i forbindelse med at lave elevøvelser.